Michael Kryger, et nederlag på 0-3 her i Sønderjyske. Er det den reelle forskel på de to hold? Det var det i dag i hvert fald. Altså, Sønderjyske var bedre på alle parametre, synes jeg. Det var den dårligste kamp, vi har spillet i Superligaen. Der skal vi løbe helt med i fodbold, og jeg synes jo nok, det mål til 1-0, at der var lidt held med i spillet. Ja, men altså, de bringer sig en situation, hvor Tommy Bøkman kan komme til at sparke ud for feltet, og det er ikke nogen overraskelse, at han sparker, hvis han har bolden i nærheden af feltet, og hvis han gjorde det 10 gange mere, så tror jeg stadigvæk, han vil score på en af dem der. Så selvfølgelig er der noget held, men der er også noget dygtighed i, at alle anden bolde falder ned til Sønderjyske, og de bringer sig i situationer, hvor der sker underlige ting i vores felt. Så altså, vi kan ikke kaste den her over på noget uheld eller held. De var bedre end os i dag. Hvilken gameplan blev der aftalt i pausen for anden halvleg? Den holder cirka 30 sekunder. Vi vil ud og forsøge at komme tilbage i kampen og lægge noget pres på dem og lægge Morten Bæk lidt mere op som angriber. Så tit ind og se, om vi kan sætte spillet og få et mål til 1-2, og så scorer de til 3-0 lynhurtigt, og så er det sådan, så punkterer kampen jo lidt, og det er svært at komme tilbage fra 3-0, så et eller andet sted, så tror jeg egentlig bare, den bliver kørt, jeg vil ikke sige hjem, men vi også undgå en snitter på det tidspunkt der, ikke? Hvordan rejser vi os igen inden kampen på fredag mod Nordsjælland? Det er heldigvis det, de er rigtig gode til, de spillere her. Alt den snak om sammenhold og holdånd og hvad ved jeg, den kommer til sin test nu. Og det er stensikker på, at de her gutter, de hanker op i sig selv og hinanden. Og trænerne hjælper til os, og så får vi hagen op og brystet frem. Og så leverer vi en god præstation mod Nordsjælland.